men velkommen til. Vi skal nu snakke om lyd og hvad vi bruger lyd til. Og specielt hvordan dyr bruger lyde og hvordan vi kan lære at bruge lyde bedre end vi måske gør til dagligt. Så først af alt så skal vi finde ud af, hvad det er egentlig vi bruger lyde til. Og lyde, det er noget vi hører. Vi hører jo lyde. Og hørelse, det er en af vores sanser. Der findes også en masse andre sanser. For eksempel så kan man se, det er jo den mest almindelige sans, måske man tænker sig at vi har. Så kan man smage på tingene, og man kan føle dem. Man kan ligesom føle, hvordan en overflade er med hjælp af sin hud. Og man kan dufte til tingene med hjælp af sin næse. Så kan man spørge sig, hvad er den vigtigste sansen? Hvem af de her fem sanser vi har, hvilken af dem er den allra vigtigste? Det er jo lidt svært at svare på. Der er måske nogen, som ville sige, at det er synet. Fordi når vi ser ting, så hvad hedder det oplever vi som det er virkelig. Så har vi virkelig styr på det, hvis vi har set noget. Men der er andre, som måske mener, at følesansen er den allervigtigste. For hvordan ville det være, hvis vi ikke kunne føle? Det ville være enormt mærkt. Så altså, følesansen den er også enormt vigtig. Hvad så med hørelse? Hvor vigtigt er det, at vi kan høre? Det kan man jo lidt fundere over. Og det jeg håber, at I kommer at finde ud af det, det er, at hvis man kommer til at miste sin hørelsans, så er det faktisk et kæmpe problem for den, fordi vi bruger faktisk ørerne mere, end vi måske tror. Det der med at høre, det gør vi med vores ører. Det vi så lytter til, det er det, vi kalder for lyde. Det der lyde, det kan man være lidt svært at forstå. Hvad er det for noget? At man siger, at der kommer en lydbølge. Og lyde, det er ikke noget andet end svingninger. Det er, at man sætter luftens molekyler i svingninger. Og det kan man gøre med en guitar her. Hvis jeg nu slår på en streng, så sætter jeg den streng i vibration. Så begynder den at svinge frem og tilbage. Og når den gør det, så svinger den og putter på luftmolekylerne lige ved siden af, og så bliver det som en udvandrende bølge af svingninger, som så man kan opfange. Man kan også tage en stemmegaffel. Den har I måske set, hvis I spiller et musikinstrument, så bruger man en sådan her til at stemme instrumentet. Og hvis man slår på en tonen her, så laver det en tone, som man kan høre, hvis jeg sætter den mod gitaren her, så begynder den her at svinge. Og så forstærkes den svingning her mod gitaren, og så laver den en kæmpe svingning, som går ud, som vi kan høre meget tydeligt. Så lyde, det er en type af svingninger. Når de der svingninger danner, så dæves det også små trykpakker. Og de der trykpakker, de forflytter sig også ud fra den, som laver lyde. Og det kan vi se her, hvis jeg viser det her billede her på computeren, så kan I se, at de der bølger, de forflytter sig ud fra den, som laver lyde. Ligesom det vi kalder for en bølge. Det er ikke luften i sig selv som flytter sig, den flytter sig bare lidt frem og tilbage, men det lever som en bølge som flytter sig ud med lydets hastighed. Så det er lyde. Lyde er de der trykpakninger og de der forflytninger af luft som bevæger sig ud fra lydgiveren. Hvordan hører vi så? Hvordan kan vi opfange de der små trykfluktuationer? Det gør vi jo selvfølgelig med hjælp af vores øre, og vi har et ydre øre, som man kan sige, som virker som en trakt, som ligesom fanger ind de der lydbølger, og så går det ind i øregangen. Det kan vi også se på billedet her, at lydene, de går ind i øregangen, og så sætter de trommehinden i vibration, så den begynder at bevæge sig frem og tilbage. Innenfor trommehinden, så sitter en serie knogler, som forbinder det her trommehinden, den her trommehinden med det indre øre, som vi kalder for øresneglen. Og inde i øresneglen, der sitter der nogle vätske, eller der ligger nogle vätske, som begynder at bevæge sig frem og tilbage. Og inde i vätsken, der sitter der nogle hårceller, som så begynder at flytte sig fra side til side. Og det er den der bevægelsen af de der hårceller, som vi så kan høre eller fornemme, og det kalder vi for at vi har. Der er en masse, hvad hedder det, andre dyr, som kan høre. Det er jo ikke kun mennesker, som kan høre. Der findes fisk og krabber og hunde og katte. De kan alle sammen høre. Og alle dyr, de hører på lidt forskellige måder. Så dem, vi kalder for pattedyr, de hører lige, som vi kan se her på billedet. Men hvis man gik til en fisk,
I stedet for så ville øret se helt anderledes ud, men det ville også bruges til at, at detektere lyde, til at fornemme lyde. Så det er det om at høre. Så når man nu har nu har vi så fundet ud af at hørelsen den bruger vi til at opfange de her lyde. Men hvad skal vi så bruge det til? Hvad skal vi bruge vores lyd fornemmelse til? Hvorfor har vi egentlig øre? En vigtig grund, det er faktisk til at orientere sig. Nu når vi står herude, så kan vi lige en gang imellem høre et marsvin som trækker vejr. Vi kan høre en lille smule skvulpende fra pontonerne, og vi kan høre en bil som kører herude på vejen. Alt det der er med til at danne os et indtryk af, hvad der sker omkring os. Og det er en meget, meget vigtig mulighed for os at ligesom kunne danne os et kort over, hvordan omverdenen ser ud omkring os. Det er meget, meget vigtigt for os. Så det bruger vi vores hørelse til rigtig meget. Et andet ting vi bruger det til, det er selvfølgelig til at snakke sammen. Det kalder man for at kommunikere, og det gør det også mange dyr. De sender ud signaler, som de andre opfanger, om at de er sultne, eller de er, de vil para sig, eller hvad det nu er spørgsmål om. Vi skal lige lytte til nogle eksempler på forskellige dyr, hvordan de bruger de her lyder lidt senere. Så kommunikation og orientering, sans, det er meget vigtigt i forbindelse med hørelse. Et tredje ting, som er lidt specielt, det er, at det er en del dyr, som bruger hørelsen til det, vi kalder for ekolokalisering. De sender ud lyde i små pakker, og så venter de på, at det kommer et ekko tilbage fra et eller andet genstand i luft, eller om de lever i vandet, så er det noget i vandet, som giver et ekko tilbage, og så kan de lytte efter det ekko, så kan de bestemme, hvor langt væk er det der genstand, og hvad er det for slags. Og det, de er specielt interesseret i, det er jo, om det er en eller anden forhindring i deres vej, så kan de undgå at tørre ind i en eller anden ting, som står i deres vej, men de kan faktisk også bruge det, nogle af de her dyr, de kan bruge det til at finde sit bytte. Så for eksempel, hvis vi tænker os en flagmus, som flyr om natten, den sender hele tiden ud en masse skrig, og efter hvert skrig, så kommer et lille ekko tilbage fra for eksempel en insekt, og det gør, at flagmusen kan finde den der insekt og komme helt frem til den og spise den. Der er også en anden gruppe af dyr, som bruger ekolokalisering, og det er delfinerne og de andre tandvæler. Og vi har en av tandvælerne svømmende lige omkring os her. Det er et marsvin, som er det mest almindelige tandvæl i de danske farvand, og den bruger ekolokalisering hele tiden til at finde sit bytte, som består i forskellige typer af fisk. Så det er en meget, meget effektiv måde til at finde frem til ting. Hvis et marsvin skulle kigge efter en fisk i vandet, så ville den måske kun kunne se den på et par meters afstand. Men genom at den har den der ekolokaliseringssansen, så kan den opdage den på måske 10, 20 eller måske nogle gange 30 meters afstand. Hørelse bruges altså til kommunikation, orientering og ekolokalisering. Så nu har vi ligesom en fornemmelse for, at der er en masse dyr derude, som kan høre, og de bruger lyde på forskellige måder. Og vi har også lidt sådan snakket om, at mennesket kan også bruge lyde på forskellige måder. Men hvor gode er vi til at høre, og hvordan kan vi bruge vores hørelse? Det er jeg faktisk tænkt, at vi skal lave nogle øvelser med. Så jeg har taget med et stykke lægen her, som man kan sætte som bind for sine øjne. Og det skal vi prøve at gøre med hinanden i par, så at de går sammen i par, og så er det en, som sætter bind for øjnene, og så skal den anden gøre nogle forskellige øvelser med den person. Det I først skal gøre, det er, at de skal bare prøve at lede den her person rundt her udenfor, og ligesom prøve at få dem til at undgå forskellige typer af genstande rundt omkring her i anlægget. Sen skal vi ligesom prøve at se, hvor tæt på den med bind for øjne kan komme en person, innan den begynder at opdage, at der er noget i vejen. Så vi skal simpelthen bare lade den person i bind for øjne vandre op mod jer, og så skal vi ligesom se, hvor tæt den kommer, innan den begynder at undgå personen. Der får vi også en fornemmelse for, hvordan man kan faktisk bruge sine ører til at lytte sig ind på, at der står noget i vejen for en. Og så til sidst, så skal vi prøve at lytte efter ekkoer derude. Vi skal prøve at lave et test, om vi kan finde ud af at ekolokalisere. Så det gør vi til allersidst.
Så det går vi lige ud og gør nu, og så tager vi en pause undervejs og strækker på vores ben, og så går vi i gang igen efterpå.